Det, som jeg skal tale om i dag, jeg sagde i går, at på den lange, især for jer 7-8 stykker, der var helt nye med det her, så kan man godt blive lidt forskrækket over at læse det, Martinus skriver. Han havde jo det her bagsidesymbol på hans hovedværk, sådan der ser det ud, for ikke det skal være løgn. Og det, der siger han, at vi befinder os faktisk der i dag, og vi er på vej herhen i dag. Han kaldte det her til at begynde med for mørket, og det her for lyset. Det var det første titler på det her... På det symbol, det var det første, han startede med at lave. Det symbol for øvrigt. Og men når man ser på verdensgang, jeg vil lige lave sådan en hurtig gennemgang af, hvordan det her med... han siger simpelthen, der er et verdensrige under dannelse i øjeblikket, lige for øjnene, foran øjnene på os. Og han... Jeg vil se en gang, må jeg lægge en brænde. Ja, der. Ja, der. Og men hvis man læser i avisen, så kan vi jo godt se, at det ser lidt sort ud. Her hjemme i Danmark, der går vi lidt og hygger os, selvom vi også har vores ting at slås med. Men ude i den store verden ser det jo meget, meget værre ud. Jeg har taget nogle avisartikler her fra Jyllandsposten. Det er 24. januar 2012, da man laver de der store verdensledere. De mødes en gang imellem nede i Davos, og der er en fyr der kalder dem ind, professor Klaus Schwab. Og han giver dem sådan en lille opsang. Der står opsang til verdens ledere, står der her. Der siger alle præsidenterne fra den vestlige verden og fra alle de industrilandene, de samles, og så snakker man lige om, hvordan går det egentlig alt sammen. Og det går faktisk ikke særlig godt. Men han siger, at det er et moralsk problem, det er ikke et økonomisk problem. Og det er ret interessant. Det er jo en økonomimand, der siger det. Jeg læser lige op her. Han siger, der står her, når verdens politiske og økonomiske ledere i dag pakker kufferten for at rejse til årsmødet i World Economic Forum i den lille by Davos i Schweiz, vil de møde udfordringer af historiske dimensioner. Og så kommer ham her, Klaus Schwab. Vi står med et moralsk problem. Vi er dybt forgældet. Vi har glemt at investere i fremtiden. Vi har undermineret den sociale sammenhængskraft. Vi er i fare for fuldstændig at miste tilliden hos de næste generationer. Så hårdt trækker grundlæggeren af World Economic Forum, professor Klaus Schwab, linjerne op. Så det bliver jo også sagt nogle gange til dem, som skal bestemme, men det er jo tit andre ting, andre faktorer, der bestemmer i verdenspolitikken og i samfundet. Og så er der selvfølgelig en masse, jeg har en masse avisartikler fra hele verden her, hvor man kan se, hvordan, her er der en her fra Weekendavisen, hvor en af, der er sluppet ud af en fangelejr i Nordkorea, hvor man straffer, der står her, og det er altså fra... Det er fra sidste år. Fordi den nordkoreanske... Nu tager vi lige nogle af de slemme eksempler, så kan vi ligesom se på... Det er kontrastprincippet, jeg prøver her at komme med, ikke? Så skriver den her fyr, som er den eneste, der er slået ud af en koncentrationslejr i Nordkorea, fordi den nordkoreanske lovgivning straffer i tre generationer frem i tiden, og tre generationer tilbage i tiden, endte både Shin og hans familie i lejr 14. Denne kollektive afstraffelsesform, hvor børn og børnebørn, forældre og bedsteforældre, må zone deres slægtninges brøde, er så afskyvækkende, at man rejser sig i vrede og går et par gange rundt om lænestolen under læsningen af bogen. Altså, der er jo nogle steder, de har det lidt sværere end her hos os. Det er meget rart lige at vide. Og så står der her, så er der en her, kampen mod slaveri i Pakistan i Islamabad. Og så er der en her, men der er også nogle, så er der sådan nogle Falun Gong, det er Kina. Vi er jo så glade for kineserne, fordi de laver så billige legetøj og billige ting til os. Men de har jo altså alle de der freds Falun Gong her i Kina, som går ind for sandhed, godhed og tolerance. Dem smider de jo i fængsel, for dem, hvis der bliver for mange af dem. Og det er altså hårdrejsende, så næsten ikke læst det op. Der skriver de her, i den der lejr med krematoriets skorsten går røgen op. Efter udtagningen af organer blev den endnu levende krop kastet i krematoriet. De laver faktisk det samme, som man lavede i Tyskland for 60-70 år siden. Men dem, de ikke kan lide, de ryger ind der. Og det er altså ret uhyggeligt, det der sker. Så står der her, mangel på bødler i Saudi-Arabien. De har ikke nok bødler. Og så er der en i Pakistan her. Pakistans mand stenet til døde, på grund af, at han havde mødt en pige og mødt hende 4-5 gange. Altså, der er jo ting, vi heldigvis kan gøre her i Danmark, hvor det ikke får så hårde konsekvenser, som er ude i den hvide verden. Nu rejser jeg meget rundt omkring i Europa, så tog jeg så en lille brochure her fra Tjekkiet. Det er sådan en meget positiv, nu kommer jeg over i den positive afdeling.
der er det er sådan et land, hvor tyskerne forlod det for mange år siden, og det er noget med karmaen. I den nordlige del af Tjekkiet, det der hedder Bøhmen, der ønskede alle de her tyskere, der boede der, de ønskede nemlig det, der hedder Anschluss, de ønskede at komme tilbage i ens ræk, tilbage i riget. Det kom de så, og det er det der med ønsker. Man skal virkelig passe på, hvad man ønsker, fordi de her tyskere, der boede der og havde boet der i mange hundrede år, de ønskede at komme tilbage og blive tilsluttet Tyskland, både østrigerne og det, der hed Bøhmen, Mähren og ens protektorat til, som blev indlemmet. Og de ønskede at komme tilbage, og efter krigen, der gik ønsket i opfyldelse, og der blev de nødt til at gå ud af det der tjekkiske rige i løbet af en måned eller to. Og i dag, der står husene, jeg har taget nogle billeder, man kan nok ikke se dem her, men husene, der vokser træer ud af vinduerne og alt muligt. Deres huse står helt tomme. Ja, der er byer dernede, hvor der var måske 30.000 indbyggere, og nu er der 100. Altså byerne står bare tomme. Så det der kollektive ønsker, og den tjekkiske premierminister, han kom lidt galt af sted for et par år siden, hvor han stod ved siden af Hillary Clinton. Og fordi de der, de vil tilbage og have deres hus, men han siger, de fik jo bare et ønske opfyldt. Så det måtte han dementere ret kraftigt, men han mente det uden tvivl. De ønskede jo kollektivt at komme tilbage til Tyskland. Det kom de så også, men de kommer så ikke dernede igen. Det går åbenbart ikke i opfyldelse. Så har jeg her, nu tager jeg lige to positive, inden jeg går i gang. Og der var jeg rendt rundt i de områder nede i Tjekkiet. Der tager jeg sådan en lille folder her. Jeg laver butiksinventar for Lars Larsen i 6-7 lande i Europa og for andre kæder, så jeg er butiksindretningsmand. Det vil sige, at jeg markedsfører det. Men her er så også en lille dyrereservat. Jeg tænkte, op i bjergen, der hvor tyskerne var forsvundet. Men der har man så et dyrereservat, Bublava hedder byen, Bublava and Surroundings. Og det er simpelthen, der har man en stor, kæmpe zoologisk have på flere tønder land, og der går man og samler dyr ind, der er blevet vingeskudt eller sådan noget lignende. Så der er simpelthen en kæmpe zoologisk have af dyr, der er kommet til skade. Der passer man på dyrene, man putter dem ind, og man har dem meget systematisk i huse, og man fodrer dem og sådan noget. Det er meget usædvanligt. I kan sende den rundt, så vi kan kigge på den. Det er meget pudsigt altså. At der er nogen, det er jo virkelig humanitet, der vender frem der, fordi man passer simpelthen på dyrene. Men det er også godt at passe på mennesker, men de har også valgt at passe også på dyrene her. Og så tænker jeg, hvad vej skal vi fremad i verden? Der er også nogle politikere og nogle komikere. Ham her, Farshad Kokli, ham kender I sikkert. Han sagde på P1, jeg skrev det ned, jeg synes, det var så klogt. Jeg sad og hørte det her for et par år siden. Så var der, han blev spurgt, hvordan skal verden se ud? Han er jo flygtning fra Persien eller fra Iran, tror jeg nok. Og han kom her til Danmark, fordi han var Bahia, eller hvad de hedder. Dem kan de ikke lide dernede, så måtte han jo rejse sammen med familien, eller med hans far og mor. Men han siger, hvordan skal verden se ud i fremtiden, hvis det skal se retfærdigt ud? Hvis der skal komme retfærdighed, så siger han 6 punkter. Han kunne ryste dem lige ud af ærmet. Punkt 1, ytringsfrihed over hele verden selvfølgelig. 2, ligestilling mellem kønnene. Interessant. 3, personlig frihed. Det er jo rigtig mange steder, man ikke har personlig frihed. Vi er bare vant til det. Vi tager det som en fuldstændig selvfølge, de her ting. De fleste af de her ting. Punkt 4. Uddannelse og oplysning. Punkt 5. Mod og ærlighed samt handlekraft fra politikerne. Også interessant. Punkt 6. En mere realistisk og handlekraftig Forenede Nationer. Det var hans bud på fremtiden. Det er den vej, vi skal, sagde han. Det var hans forslag. Han er jo I kender ham sikkert fra fjernsyn. Han er komiker, og han laver alt muligt. Ham der. Og han har jo prøvet det på sin egen hud, og skulle flygte fra det der Khomeini-regime og alt det der. Farshad Kokli. Farshad Kokli. Farshad Kokli. Han er komiker. Han er noget kendt i Danmark. 45 år, tror jeg, han er. Okay, så vil jeg prøve at komme ind til selve emnet, jeg vil tale om. Og der vil jeg læse lidt op af, hvad Martinus han skriver. Han skriver om verdenssituationen set i kosmisk perspektiv. Her, det er Martinus' citat. Menneskehedens skæbne og verdenssituationen former sig for tiden som en verdenskrise. Og der er jo ikke forskel på, da han skrev det og nu. Tværtimod, vil jeg næsten sige. Former sig for tiden som en verdenskrise, der i form af finanskrise, arbejdsløshed, fattigdom, sygdom, revolution, fosterdrab, mord, selvmord, laster, perversiteter, ulykkelige ægteskaber, irreligiøsitet, altså
ateisme faktisk, kan man sige, og sindssyge fornemmes som en gene af et sådan omfang, at intet menneske i længden vil kunne være uberørt heraf. Mange af os spørger os selv, hvad er meningen med hele denne misære? Og det her, det er altså skrevet for, ja, 30'erne og 40'erne, vil jeg tro. Så det er i virkeligheden, altså det er jo evigt aktuelt det her, altså der sker ting, og vi kan jo selvfølgelig kun forholde os til, vi har jo selvfølgelig ikke ansvaret for hele verden, men vi har jo selvfølgelig først og fremmest, det siger han jo også, hvad er næstekærligheden? Den går jo ud på, at man først og fremmest tager ansvar for dem, der står lige rundt om en, eller naboer, eller selvfølgelig, altså. Så vi kan jo ikke frelse hele verden. Det er der også eksempler på, folk frelser verden, dem på den anden side af jordkloden, og så glemmer de deres egne børn, ikke? Altså der er jo mange måder at gøre det på. Ja, værsgo. Jeg vil tro, at det første, største ansvar, man har, det er for sig selv, før man tager omkring. Ja, altså man skal jo, budet hedder jo, at du skal elske din næste som dig selv. Og det vil jo, altså du skal elske Herren, din Gud, over alt af hele dit hjerte, hele din krop og hele dit sind, og din næste som dig selv. Men hvis ikke man kan elske sig selv, så kan man heller ikke elske sine omgivelser. Jamen det er faktisk rigtigt, fordi det har jeg også tænkt meget over, fordi det er ikke nok, man bare går og hjælper en hel masse andet, og så man selv bryder ned på det. Så det kræver, at man har en sund egenkærlighed. Altså det er ikke det med at være selvfed, og jeg synes, jeg er rigtig god. Det er faktisk, man har en sund egenkærlighed. Fordi ellers vil du ikke, hvis man har mange mennesker, lider os alle sammen mere eller mindre af en lille smule selvhad. Vi kender det fra teenagebørn, der står og kigger sig i spejlet, mange af dem, ikke alle sammen, men der står, jeg er ikke god nok, jeg er ikke fin nok. Altså, og det er noget med den der med forfængeligheden, at vi vil, altså hvis ikke vi er helt på plads med os selv, så har vi svært ved at rumme de andre. Så det er det der med, det skal komme ind fra os selv først. Og så skriver han her, at det her i den her solsikkebrochure, der ligger derovre i Katar, der har jeg taget nogle citater ud, hvor han skriver om, hvordan vil det her internationale fredsrige komme til at se ud i fremtiden. Der skriver han, i næste århundrede, det er det århundrede, vi er i nu, i næste århundrede vil stormagterne komme til at miste deres magt. Det er ret interessant at se, fordi vi har jo allerede set opløsningen af hele Sovjetunionen i sidste århundrede. Det gik jo fuldstændig op i sømmene, alt sammen. Og han siger også, at alt, der ikke er sandhed, går under. Ja, der havde man jo forbudt religionen, for eksempel. Og der var man jo til det, han skrev, irreligiøs. Det var jo simpelthen forbudt at holde jul. Det var forbudt, alt muligt var forbudt derovre. Jeg arbejder meget i Østeuropa, man havde forbudt alle de der påske og pinser og alt det der. Det skal man, så kaldte man det bare noget andet. Børnenes dag eller et eller andet. Altså det var simpelthen undertrykt rigtig kraftigt. Og det kom ud fra den gamle kommunistiske filosofi, det hed, religion er opium for folket. Glem det, slet det. Men jeg kommer ind på ordet kommunisme, for det har faktisk en meget mere positiv klang, eller en meget, hos Martinus har det en meget positiv klang, men det er han, der kalder vi det kosmisk kommunisme. Det er faktisk den, hvor man deler med de andre, fordi man synes, det er ok. Det, man bliver ikke tvunget, man får ikke pistolen for panden og siger, du skal dele. Altså man deler, fordi man, det kommer ind fra en selv. Altså fremtiden, og på den lange bane, der er det demokratiet, der sejrer, og den kosmiske kommunisme. Men den kommer af sig selv. Det er en organisk udvikling. Men det, han siger, han skriver her, i det århundrede, vi er i nu, hvis stormagterne kommer til at miste deres magt, og man vil komme til at samles om at rette verden op og skabe en international folkeret, vi ser det jo allerede i Haag og alt det her, og de her, der bliver dømt dernede, der forbyder krig. Man vil simpelthen i det århundrede forbyde krig. Man vil komme til at ordne det hele. Det er således, at hele verden kommer under en fælles styrelse, så der ikke er nogen, der hersker over olien eller andre værdier. Og det er jo, der kommer nemlig rigtig meget skrevet i det allerede i det århundrede, vi er, hvis vi skal feste tillid til det, Martinus siger. Fordi det er jo klart, at vi har en meget stor ulighed i verden. Det er jo egentlig de store stormagter rundt omkring, de har jo deres opgang og deres nedgang. Så var det britiske imperium, og så var det, der har været masser af imperier. Og så længe, det er jo meget gange pengene, der bestemmer. Men det er klart, en fælles verdensregering, den vil fordele de her ting, sådan, så der, hvor der er ørken, og der ikke er noget, det bliver fordelt på en eller anden måde. Og så skriver han, det kan jeg tage lidt senere, men jeg vil starte med det frygtelige symbol, vi har der, ikke? Altså, vi kigger på, han siger, at vi er faktisk her i øjeblikket, det kalder, det var det, der hed mørket, ikke? Bagsidesymbolet.
Og det der kalder han til sidst. Til sidst omdøber han alle sine symboler de seneste 10 år. Der opdaterer han navnene på symbolerne. Og det kalder han så gennem indvielsens mørke, helvede eller Ragnarok. Ragnarok, det er det gamle vikingeord for helvede jo. Men de, og for vikingerne, med vores mentalitet, den er ændret rigtig meget siden vikingerne. For vikingerne var det jo Ragnarok, det var rent helvede at dø i halmdøden, strådøden, hjemme i sengen som gammel mand. Det var totalt vanære. Altså man skulle dø på slagmarken og pande de andre ned. Det var himlen, det var simpelthen, så kom man i Valhalla. Så himmel og helvede forestillingen er fuldstændig ændret her i Danmark på 1000 år. Fuldstændig. Men her der ser vi, hvad er det vi ser kort fortalt her. Alle symbolerne kan vi jo forklare en time per symbol. Og der kommer nogle smagsprøver på noget i eftermiddag, men vi gør det i korte træk. Her der ser vi, den orange farve er hos Martinus tyngde energien, ikke tyngdekraften, men tyngde energiens farve. Og det vil sige, at vi læser det fra venstre mod højre. Her har vi et væsen, et hjerte og en trekant. Trekanten, det står for jeget, og hjertet står for organ. Det er altså et menneske, og der kommer en uvenlig handling. Det kan være lige fra det der det onde blik til ren mor. Altså det har alle variationer, og det kommer og rammer det menneske, og det siger øje for øje, tand for tand. Jeg vil ikke finde mig noget, du får en på frakken igen. Så det, man giver tilbage af samme mønt, kontant med det samme, kontant afregning. Vi ser det mange steder i verden, og det findes stadigvæk også i vores straffesystem i Danmark. Det er faktisk stadigvæk hævnens system, men folk bliver straffet meget mere for det økonomiske, end for at slå en mand ned. Og det er jo fra gamle dage, dem der havde pengene, det var alvorligt, når man tog deres penge, men dem der havde pengene, kunne jo også tit pande de andre ned, så der er meget mindre straf i virkeligheden, stadigvæk i straffesystemet for et mord, end for økonomisk kriminalitet. Det er overlevet. Og så ser vi hernede byer, der brænder i baggrunden, og vulkaner, der springer ud. Det er jordkloden, der simpelthen er i oprør. Og det vil sige, liv efter liv har vi hernede, de åndelige og de fysiske liv, det bliver ikke bedre. Det bliver ved med at være, når man har den mentalitet, bliver det ved med at være på den måde der. Nu snakkede jeg lidt rigeligt, så jeg går lidt hurtigt igennem de næste. Så har vi her syndernes forladelse. Det handler om karma, det her symbol. Og der har vi igen, som vi så før, forskellige, de orange, det er fysiske liv, og de hvide derovre, det er mens vi er diskarneret, det vil sige, at vi er døde, vi er på den anden side. Og der har vi det forrige liv, nuværende liv og fremtidige liv, og der, det er en trappe, det er trappeform, det går opad og fremad. Det er udvikling, simpelthen udvikling, og der har vi forskellige karma-buer, de orange. De hvide beskriver han ikke, men de orange, det er forskellige karma, der kommer hen. Og hvis vi myrder, så bliver vi selv myrdet, og så videre, for eksempel. Men til sidst, så bliver den neutraliseret, fordi den her flamme nede i bunden er vokset. Og det kalder han medlidenhedsevnen. Der er mange, der ikke kan lide ordet. Men han kaldte det altså medlidenhedsevnen, eller kærlighedsevnen, eller næstekærlighedsevnen. Den vokser. Den bliver til sidst så stor, så det bliver neutraliseret. Al energi går i kredsløb i verdensrummet, så den stopper ikke lige der, men den kører bare videre, uden den får virkning. Alt går i kredsløb, alt er kredsløbsprincip, så den kører også den vej rundt. Men der kommer den til gavn meget senere. Men her bliver den neutraliseret. Den soldat, der har skudt en der, blev dræbt der, den bliver neutraliseret herover. Så der bliver man ikke ramt af karmaen mere årsag i virkning. Der bliver den simpelthen neutraliseret, for da den nænder han ikke mere, han bliver måske militærnægter, eller ønsker ikke at gå i krig, eller som nogle tyskere gjorde, der skulle skyde nogle andre, de stillede sig selv op. Det ville de ikke, så sagde de, så er det jer, der står foran muren, så bliver de skudt. Der er der simpelthen folk, der har taget den yderste konsekvens af næstekærlighedsbuddet, at de offrer deres eget liv, i stedet for at skyde de andre. Det er der flere eksempler på i krigshistorien, og de er jo ikke særlig gode soldater, sådan nogen. Men når jo flere der bliver dem, jo mindre krig bliver der. Så det er kort fortalt karmaen. Jeg skal lige se en gang, jeg kan finde ud af det der. Okay, vi skal lige finde ud af teknikken her. Okay, den der vil jeg... skal lige se en gang. Vi skal over til 24'eren. 24'eren, sådan ser verden ud i dag, siger han. Det har vi, det ufærdige menneske i. Det er der, hvor vi er i dag. Vi har det, vi ser på jordkloden her, og vi har en aura rundt om den her. Det er en aura. Det er en åndeligt felt, vi har rundt om jordkloden. Og der har vi, auraen her er to tredjedel af den, groft sagt, er, der tænker man, at hævn og had og gengældelse, det er helt ok. Det er helt fint. Det er jo det, vi så på det første symbol. Og det er bevidsthed, så han siger i flere foredrag, at det er faktisk næsten rigtigt, at 2/3 af den samlede jordens befolkning er ikke nået til at tænke på, at tilgivelse kunne blive teoretisk mulighed.
Så 2/3, de tænker på øje for øje, tand for tand. 1/3 er begyndt at komme hen op. Det er den gule farve, og det er følelsesenergiens farve. Det bliver forklaret mere på symbolforklaringer i dag og i morgen og i overmorgen osv. Hvad de her farver betyder. Jeg ved, at jer, der ikke er nybegyndere, I har godt af, vi har alle sammen godt af at høre det igen og igen. Og der har vi de forskellige lande og regeringerne, det er pilene. Der er lidt forskellige, de peger ikke samme vej. Der er lidt forskellige meninger om, hvordan verden skal styres. Det kunne vi også se på det, vi læste op. Nogle mener, at de skal have det hele, ikke? Og nogle mener, at dem vi ikke kan lide, dem enten tager vi livet af, eller putter dem i fængsler. Så der er mange meninger om hvordan vi håndterer det hele. Ikke? Men der er en del i lande, de begynder at være ret humane. De gamle verdensreligioner, de begynder at forsvinde ud, og det her det er symbol på åndsvidenskaben, og det der kommer ned, og de humane ting. Det humane, der kan jo nævnes masser af eksempler. Martinus siger, at i gamle dage var der faktisk ret slemt. Man gjorde faktisk det, at mennesker, vi kan godt tro, at vi er blevet mindre humane, men han siger faktisk, at mange mennesker er blevet mere humane i dag. I gamle dage satte man børnene ud, når ikke man kunne forsørge dem. Ud i skoven, så spiste de vilde dyr dem. Altså, det var ret barsk. Og man gjorde også med de gamle mennesker, man lod dem bare passe sig selv. Og så skriver Martinus i en artikel, jeg læste sidste dag, det var jo nærmest at betegne som det rene mor. Man lod dem bare passe sig selv. Altså, man er faktisk, vi har jo fået alle de her ting med plejehjem, og vi passer på ældre personer, og vi har røde kors. Han sagde også, at i gamle dage havde korsriderne jo på rustningen det røde kors, og det var jo ikke kristendom, det var jo rent hedenskab. Når de red ud for at pande de der vantro ned et eller andet sted, så havde de det røde kors på, men nu er det røde kors på røde korsbilerne. Der er jo sket et fremskridt, og vi har jo også det der med alt det sociale. Vi tænker jo hele tiden på, altså det humane princip, det handler jo om, den rige hjælper den mindre rige, den stærke, den mindre stærke, den raske, den syge og hele vejen igennem. Det er jo hele tiden det går ud på. Også inden for landenes politik. Sådan ser det altså ud i øjeblikket, og Så går den der går jeg ikke ind på, men så kommer jeg hen på, altså det der lige hoppet over, det viser bare, at vi kommer igennem forskellige former for karma alle sammen. Grov karma, mindre grov karma og blidt karma. Men der ender vi faktisk, og der vil jeg lige sige, at jeg var for 3-4 år siden, var jeg i New York, og der tænkte jeg går lige hen og ser FN-bygningen. Hvad er det egentlig, de laver derhen? Man har jo hørt så meget godt om dem. Også meget om, hvordan de er magtesløse og afmægtige i visse situationer. Og så tænker jeg, går lige hen og får en guided tur, og der har de rigtig mange guided ture i FN-bygningen. På alle mulige sprog. Du kommer ind og får sådan en høretelefon på, og så kan du få guided ture på alle mulige sprog. Og jeg kom hen, der var en indoneser, der viste mig rundt, han talte engelsk, og der var det engelske hold, du var der. Og så blev vi guidet rundt i FN-bygningen, og hvad var deres opgave? Det er noget af det første, han startede med at fortælle, og FN, det er jo det, Martinus siger, det bliver den kommende. Det her, det er embryoen, eller fosteret til den kommende verdensregering. Det er faktisk FN. Vi prøver på, så godt vi kan, at lave det der FN. Og han startede med at sige ham, den unge fyr, der guidede os rundt, FN, der arbejder vi ikke på at bringe folk ind i himlen, men på at holde dem ude fra helvede. Så det var klart til at holde det op. Det. Og så begyndte, og så tænkte jeg, vi stod nede i hallen, tænkte det var da godt nok en udmelding, der ved noget. Ikke? Og så begyndte vi at gå igennem alle de her afdelinger. For eksempel så gik vi ind i en afdeling, hvor man startede med kvindeundertrykkelsen i verden, og den er ret massiv. Det er hvor kvinderne ikke går i skole, det er der rigtig mange lande. Der er også nogle steder i landet, de ikke kommer uden for køkkenet, ikke? Og de ikke må være i parlamentet, og jeg ved ikke hvad. Der var sådan en stor planche, det var kæmpe udstillinger, vi gik igennem, hundredvis af kvadratmeter. Og så var der børnenes tilstand, hvor mange børn, der døde af underernæring. Og det var der en kæmpe, man blev helt tappet for energi for at rende igennem det der. Alle de her børn, der ikke fik uddannelse, og der simpelthen ikke fik noget at spise i mange lande. Og så gik vi ned det næste, det var det med landminerne. Det er jo et mega problem med landminer, jeg tror det er milliarder af landminer. Hvor meget arbejde man bruger på at lægge dem, og hvor meget arbejde man bruger på at fjerne dem. Det er jo helt vildt. Det er jo spækket med landminer rundt omkring. Jeg ved, at vi har også haft det i Danmark selvfølgelig, man har lige fjernet det sidste ude på vestkysten, så man nu kan bade hele vejen op. Ikke? Det er jo det rene djævelskab, det der landminehalløj, fordi vi har lagt, og ingen ved, hvor de ligger, og man kan ikke gå der, og man skal have kort. Så der kom sådan en kæmpe udstilling om det der. Så kom der en udstilling om, hvad man brugte på militæret. Det var et formidable beløb.
ganske formidabel, altså worldwide, du er altid på alle lande til sammen. Og så hvor meget man brugte på fredsbevarende bistand, og det var meget lidt. Altså det i forhold til, og man kan jo godt se, at der bliver brugt kolossal energi på at holde rustningsindustrien op. Altså i alle lande, det er jo over hele verden. Nu begynder kineserne, altså vi i den vestlige verden har jo været super gode til det. At være krigere, det siger Martinus, vi har været de bedste krigere, det er den vestlige, altså de kristne nationer. Men nu begynder de andre også at tage ved lære, ikke? Nu kan de også kineserne og alle dem der, de ruster jo også vildt op nu, ikke? Så det var hele den der gennemgang af FN-bygningen, der begyndte man jo godt at forstå, at det er jo, hvis man sidder og skal finde ud af det der med, hvordan skal verden komme til at se ud i fremtiden, det er faktisk... Det er faktisk en rigtig, rigtig, rigtig stor opgave, og man kan se, at dem, der var grundlæggere af FN, der hang jo deres portrætter nede i bunden, Dag Hammarskjöld og Tryg ved lige, og hvad de hedder alle dem der. Dag Hammarskjöld havde også lavet, nede når man kommer ind for neden, der har han et stort meditationsrum, hvor man kan sætte sig ind og have det helt stille, og meditere over verdens tilstand og sin egen indre tilstand. Så kan man sætte sig ned og meditere i et stort rum, det er nok lidt samme størrelse som det her. Alt er i sten, og der er nogle bænke, du kan sidde. Og der er ikke nogen religiøse symboler, fordi det er jo selvfølgelig fra alle verdens lande, der kan gå derind og sætte sig og tænke tingene efter i stillhed. Og det var, der ligger der, jeg tror, der er en kæmpe stor sten i midten. Meget stor, firkantet. Jeg tror, den er så høj og så bred, og 3 meter lang, 1,5 meter høj og 1 meter bred. Det var en kæmpe stor, et eller andet specielt granitagtigt sådan noget, er i midten. Den store sten er der, og det er, der må man bare være stille og ikke sige noget. Man må sætte sig ind og tænke efter. På et tidspunkt havde det var genåbnet, da jeg kom derover, for det havde været lukket et par år, for der var en, der havde skudt den anden derinde. Så det er jo sådan lidt, altså til og der, hvor de, og derfor er der jo totalt sikkerhedsforanstaltninger på FN. Men man bliver tjekket fuldstændig efter, inden man går ind i rummet. Eller inde i det der, men jeg var derinde, og der er en dejlig stemning derinde, der er helt, helt fredeligt. Og han er selvfølgelig Dag Hammarskjöld, som var en stor humanist. Han har selvfølgelig tænkt efter det her. Og det er jo alle de her statsledere, som af ham, han blev skudt ned over Kongo, tror jeg nok. Fordi han var for fredsvenlig. Han blev taget, altså der sker jo meget med de der, man kan undre sig over nogle gange med de her statsledere, Kennedy og Gandhi og Dag Hammarskjöld og hvad de ellers hedder, de bliver enten, de tager livet af mange af dem der, og så kan man undre sig over, hvorfor gør de det? Og Khrusjtjov, han blev sat af, han blev ikke skudt, han blev puttet ud i sin dacia, for Martinus sagde, at han blev for fredsvenlig. Altså, fordi verden vil jo fremad, men hvis alle fredsledere, hvis alle de store magter fik totalt kærlige statsledere med det samme, så kom de jo i stor modstrid med for befolkningen, og der blev sikkert vildt oprør, fordi mange vil jo have den der, vi skal have det ballade. Og derfor så bliver de simpelthen taget ud, fordi de er lidt forud for deres tid, men de viser i virkeligheden. Der er også nogen, der overlever, ligesom Nelson Mandela, der viser, får lov til at vise, at man kan lave de her, sammen med Desmond Tutu, de her sandhedskommissioner. I stedet for, at vi hævner hinanden efter apartheid, så sætter vi os ned og taler om tingene. Man lavede simpelthen tilgivelse, det var tilgivelsessessioner på en hel nation. Det er jo mega gigantisk eksempel på, at man kan gøre det på en helt anden måde, i stedet for, at man går ind og, som et slemme eksempel, det er sådan som Hutuerne og Tutsierne, hvor den ene befolkningsgruppe hisser den anden op i radioen mod den anden, og til sidst så nedslagter de flere millioner, tror jeg det var, på kort tid. Der er jo mange måder at håndtere konflikter på. Den ene, det er jo den der, som man kan sige, Mandela og Tutu og dem, de sagde, eller den, som også Kennedy, de gik ind og gjorde det der med, at man lavede ligeberettigelse mellem racerne og så videre. Men det kostede dem måske livet. Altså, nogle gange så må man gå foran og gøre det rigtige, også egentlig koste, hvad det vil. Men når vi ser på den her, det fuldkomne menneskerige, i virkeligheden kaldte han den her de verdensforenede nationer. Jeg har en gammel symbolbog. Der står verdensforenede nationer, men så kalder han om det kommende, fuldkommende menneskerige. Og den er helt anderledes. Det vi ser her er helt anderledes. For her har vi igen jordkloden, og vi har auraen. Den er ikke orange og gul mere. Den er grøn-gul. Og hos Martinus, der er grøn, det er intelligensens farve, og gul er følelsesenergiens farve. Og det er en blanding af gul og grøn. Og det vil sige, det er intellektualiseret følelse. Altså hjernen hænger sammen med hjertet, eller det er altså intellektualiseret følelse,
eller humaniseret intelligens. Han kalder det begge tingene. Så der, og hvad er der så sket? For det første de gamle religioner, de der vi nu kalder som dogmereligionerne, i den gamle forstand, hvor der er alt det her. Vi har det både i kristendommen, men der er en masse ting, der du ikke må, og du må, og der er de 10 bud hos muslimerne, der har vi alt det her med halal og haram, og jeg ved ikke hvad. Der er ting, du ikke må, og du må, og dit og dat. Og vi har det jo også lidt os selv. Det er jo dogmer. Dogmer, vi har det jo også i kristendommen, trosbekendelsen, og jeg ved ikke hvad. Vi har en masse forskellige ting, men det begynder at komme ud. Det bliver en slags museer. Altså alle de her religiøse ting, det bliver museer. I Danmark begynder vi at sælge kirkerne. Man siger dog, at vi synes ikke, de skal sælge til supermarkeder og diskoteker. Men ellers er de til salg en hel del i København, hvis 8-9 stykker. Så det kommer på museum. Han siger, det er ligesom med alle de fortidsminder, vi har haft med Akropolis og alt det her, vi har haft før i tiden. Det er jo også, det bliver minder om gamle tider, og det bliver kirkerne også med tiden. Og moskéerne og, hvad hedder de her, jøderne går i... synagogerne. Altså alle den slags pagoderne, hvad de kan lave ud. Men her, der har vi så verdens forenede nationer i fremtiden, og der har vi ikke en eller anden forvirret, alle mulige forvirrede meninger. Der har vi en stor regering i midten, og den er kendetegnet med farven blå. Blå er intuitionens farve, hos Martinus. Intuition, det kommer Vagn ind på i aften, tror jeg nok i foredraget, hvad intuition er. Jeg løfter bare lige en lille fli. Martinus siger, det er facit. Man har facit, sådan. Men det er ikke noget, man sidder og tænker ud. Men det kommer til en lige på stedet. Så det, og de væsener, der leder det her, det er væsener med kosmisk bevidsthed, eller høj bevidsthed. Og det er ikke nogen, der har brugt flere millioner i at føre valgkamp. De bliver faktisk skubbet og trukket derind, for de har ingen behov for magt, de mennesker der. De bliver bare bedt om det. Vi ved godt, I er de klogeste, så I sætter jer lige der, ikke? Og gør det her. De tager det på som pligtfølelse. Det er en helt anden måde at tænke på, end nu skal jeg, den onde hylde mig, vise stemmer, jeg er en god politiker, og jeg skal nok styre Odense, eller hvad jeg vil styre. Altså, de har den højeste tilgang af viden om de kosmiske love, årsag og virkningslove, og hvordan man laver en verdensadministration, for det er jo ikke bare at sidde og være en hellig mand med lang hvidt skæg der, det handler også om at kunne styre hele den verdensadministration, der skal til. Men det siger Martinus, det bliver simpelthen, det kommer man til at køre i fremtiden med store... computer, der regner ud, hvor meget hver person skal give til, hvad skal betale for sit eget liv. Men der bliver maskinerne og automatikken, det vil være drastisk stigende, så vi bliver befriet meget fra at arbejde tungt. Han kom faktisk til at sige til sidst, han regner med et par timer om ugen. Det vil være nok for at kunne, men vi vil jo også undgå en masse ting. Der er verden, og alle landene, vi har her, vi så før, de peger alle sammen ind mod den verdensregering. Det vil sige, at det er nærmest en slags amter eller kommuner i en stor verdensstat. Der er kun én stat tilbage. Så der er ikke nogen, der konkurrerer mod eller kører krig mod eller så videre. Så alle, men de har lidt forskellige, hvis I går tæt på symbolet, så kan I se det. At der er en lille smule forskellige signaturer nede i bunden, ligesom på et landkort. Grænskov og nåleskov, jeg ved ikke hvad. Det man kan se, sådan noget her lavet. Og det er selvfølgelig, de har lidt karaktertræk tilbage. Og så, han siger også til sidst, at man får et fælles sprog, og der påpegede han mente efter al sandsynlighed, at det måtte blive Esperanto. Han kunne ikke se, at det var andet sprog. Der er flere af jer, der kan tale Esperanto, der sidder her, ved jeg. Og hvis vi får succes med det her næste år, så vil vi nok lave et Esperanto-hold her næste år, kunne jeg forestille mig. Men det kan vi tale om med åndsvidenskab på Esperanto. Fordi han sagde, at det er simpelthen lavet så humant, jeg så lige selv begyndt at lære det. Man kan ikke ret meget af det. Men jeg kan godt se, at det er super enkelt, og alle kan lære det ret hurtigt, hvis jeg gider at gøre det. Og det er simpelthen så simpelt på mange måder. Og han sagde, at man kan se, at det er en human person, der har lavet det sprog. Og så, jeg kan huske en inde på instituttet, jeg sad i foredrag en gang, så var der en, der sagde, hvad så med dansk? Og så blev de bøsse, hvad så med dansk? Og Svend Aage Rossen, han stod og kiggede. Det vidste han ikke, hvad han skulle svare på. Så var der en gammel dame, der sad nede i salen. Så rakte hun hånden op. Det ved jeg godt, for det talte med Martinus om. Dansk er det sidste nationalsprog, der forsvinder. Og så sagde de alle sammen, hvorfor det? Fordi de ville læse mine bøger på originalsproget. Og jeg sad bare, og folk de var helt målløse. Men der var ingen tvivl om, hun talte sandhed. Og jeg sidder og tænker, vi ved jo også latin og sådan noget, det har jo, for hvis vi ovenover os, over fonden Det Tredje Testamente og Livets Skole i Brøndby Øster, der er provstiet, provsten Ole Kollerup, så gik jeg hen og spurgte ham, hvis nu I skal læse Bibelen,
Hvad læser I det så på? Og hvor ligger papirerne, originaldokumenterne? De ligger på et bibliotek, der er ejet af hele verdens kristne og bla bla bla, i Thessaloniki i Grækenland, på græsk, og man læser det på oldgræsk. Så hvis det er klart, hvis man, Martinus kan man jo godt læse, det er kun 32 år siden, han gik væk, men de andre, de læser oldgræsk, der er 2.000 år gammelt, og der læser man originaldokumenterne. Man lærer, man for at kunne læse teologi, så vidt jeg ved, skal du kunne læse oldgræsk. Så der skal man altså sætte sig ind i noget, der er 100 gange sprogligt mere kompliceret end det her. Her der har man, ja, sådan er det, men hvis I vil vide mere om det, så kan I læse noget om det nede bag. Og Martinus, det er bare en sidebemærkning, Martinus har jo sagt, at der, det ved Rolf, han sagde til Rolf, der ikke kunne rigtig forstå, hvor meget man måtte ændre lige på, og så sagde han, der må ikke rette så meget som et komma. Og det er jo klart, vi har den for første gang i verdenshistorien, har vi et værk, skrevet af en verdensindløser, en verdenslærer, hvor han selv skriver det. Buddha og Muhammed og Kristus skrev jo ikke. Det kan godt være, de kunne skrive, men de gjorde det i hvert fald. Muhammed kunne ikke skrive, så han fik en åbenbaring, og så skrev man det ned på ryggen af en ged eller et stykke bræt eller et eller andet. Det gjorde man simpelthen. Alt, hvad der var inden for rækkevidde, blev det skrevet ned på omgående. Alt det blev samlet på et skind eller et eller andet, eller på et stykke papir eller papyrus. Og Kristus, der begyndte man jo at skrive det ned mange år efter. Det blev samlet sammen, og så blev det kanoniseret. Nu er det det. Og så bestemmer vi et eller andet sted. Men her, der begyndte man jo at pille ud i de der kirkemøder, der i Tyrkiet og i Toledo i Spanien, og vi skal ikke snakke om reinkarnation, så bliver der sgu brændt. Først så advarede man 200-300 år, og det sidste, hvis man taler om reinkarnation, så var du ketter. Det var altså hammerfarligt. I dag, der får man, bliver man ikke brændt på bålet, der får man bare en kold skulder. Det foregår på en lidt anden måde i dag. Men det korte og det lange, Der er det simpelthen, at vi har jo noget helt specielt. Jeg har sat hovedværket herop, og den ene bog har jeg taget væk, men den ligger der. Og der i det her verdensrige, så det ser sådan her ud det hele. Og det er en tro kopi af originalværket. Og der har han lavet i, der er endda kommet, han er endda gået så vidt, som til på et tidspunkt laver man af fjerde kapitel en særtryk, der hedder et internationalt verdensrige under skabelse. Og i det er simpelthen taget ud af den her bog og lavet til et lille særtryk. Og det er lavet for mennesker, som har speciel interesse i den sociale udvikling i verdensstaten. Og vi havde jo ude i Brøndby for en del år, vi har jo kørt studiegruppe derude mange år. Og der kom lige pludselig en mand ind til os, det var da Birgit og mig kørte de studiegrupper derude. Jeg kan ikke huske 2006 eller hvornår det var. Så kom han hen, han kom ind og viste mig sådan en her. Og så var der skrevet. Den er skrevet i 30'erne, det her udkom jo i 1932, det er særtryk. Og så senere, der var allerede dengang lavet et særtryk af den her. Og der kom man hen, der havde Stauning skrevet under, vores statsminister. Set, havde han skrevet til departementschefen. Set, læst og set. Og så jeg tænkte bare, og det er jo interessant, der står alt, når man tænker på de her punkter, hvad er det egentlig, de taler om i de her punkter? For det første står der her, jeg ved godt, jeg skal passe lidt på tiden, men jeg kører lige hurtigt igennem. Der står i stykke 114, skriver Martinus. Han skriver nemlig, det her er bare til folk, der ikke er interesseret i at læse, de der statsminister og sådan noget, de har jo ikke tid til at sidde og læse alt det der sikkert. De har sikkert travlt, så kan de lige læse det her, hvordan kommer det til at se ud i verden. For eksempel afrustning. Stavne, han afrustede jo hele Danmark, stort set. Det er han både blevet populær og upopulær på bagefter. Han skriver her i stykke 114, da der under den kommende verdensadministration, den her, således ikke vil kunne eksistere nogen finanskriser, det ville være dejligt, ikke? Ingen dyrtid, ingen kamp om penge eller værdier, ingen udnytning af individerne indbyrdes, ingen gratis tilværelser. Der er heller ikke nogen, der får lov til at slippe udenom og gå på kontanthjælp uden at lave noget. Der er jo nogen, der simpelthen ikke ønsker at arbejde, det skriver Martinus også om. Alle skal lave et eller andet. Man har simpelthen pligt til at kunne forsørge sig selv. Man kan selvfølgelig få det, hvis ikke man kan klare sig. Det er selvfølgelig klart. Eller snyltning på samfundet. Ingen substansløshed. Ingen vagabondering. Ingen brug for fattighjælp eller understøttelse. Ingen overflod. Ingen armod. Men derimod sund velstand og naturlig adgang til alle livets materielle og åndelige goder. For et hvert individ bliver verdensriget ikke kedeligt, men et liv i slaveri, ikke et liv i slaveri og trældom, ikke et liv med magt og rigdomsidealer, men derimod et liv, hvis idealer absolut kun kan koncentrere sig om den højeste stræben, efter at repræsentere den højeste nytteydelse, det skønneste arbejde, den fuldkommenste skabelse og den største kærlighed.
Livet i planetariet, altså det der store og kæmpe verdensrige, kan således kun blive et liv i den højeste frihed, ånd og kultur, et liv i den største harmoni, lykke og glæde. Og der kommer han så ud. Det lyder jo lidt anderledes, det han skriver, det er alt det, jeg står og læser op af aviserne til at begynde med. Der er en mega kontrast mellem det første og det sidste. Det kan man godt mærke. Og der skriver han, der kommer han simpelthen med 12 punkter. Jeg vil bare plukke et par stykker ud, men I kan selv læse det i Livets Bog 1. Der skriver han for eksempel, alle former for uselviskhedens sejr over selviskheden, fællesinteressen sejr over privatinteressen, altså alt det med ejendomsretten, det ligger jo vi også for jer, der er helt nye. Martinus siger, at vi er på vej ud af dyreriget. Dyrets fornemmeste, det er at kunne forsvare sig selv og territoriet. Og det ligger også i vores samfund, ejendomsretten, copyrighten og alt, hvad det ellers hedder. Det, vi ejer det, den onde hylmer, og I skal ikke røre ved det. Martinus han er vokset helt ud af det der, fordi ejendomsret vil i fremtiden ikke komme til at eksistere. Det er den der rigtige kommunisme, man deler simpelthen med de andre. Man har ikke noget imod det. Så skriver han punkt 2. Skabelsen af en international demokratisk verdensstyrelse, det vil sige, at der, det er den, vi taler om der. 3. Alle landes afrustning til fordel for oprettelsen af en international upartisk verdenspoliti. Det vil sige, at alt militær bliver afskaffet, men der er selvfølgelig nogen til lige at holde lidt ro i gaden osv. Rundt omkring. Vi ved fra Danmark, da man afskaffede politiet under 2. verdenskrig, tyskerne internerede dem simpelthen. Det blev jo helt vildt med kriminalitet omgående. Man må lave lokale vagtværn for bare at holde 20'erne fra døren. Altså det kom inden for 14 dage. Altså, så også på verdensplan bliver man nok lige nødt til at have nogen, der lige holder lidt øje med, hvordan foregår det alt sammen. Punkt 4. En udvikling af et internationalt, åbenlyst, ikke hemmeligt, alt bliver jo transparent og åbent, alt det vi gør, det fortæller vi bare om. Højeste lov og retsvæsen, der repræsenterer videnskabens ypperste væsener på åndelige såvel som materielle områder, der kan være kvalificeret til at kende forskel på abnorme handlinger og forbrydelser. Det kommer ikke ind på her, men det er nemlig det er en længere analyse af de der ting. Kender udviklingens gang og tilværelsens evige lov, og dermed være en garanti for absolut ret og retfærdighed for alt og alle. Det er den slags væsener, der sidder herinde og administrerer det her. De ved både alt om det materielle og det åndelige, sådan så der kommer en retfærdighed på det. Og så på punkt 5, afskaffelse af private individers besiddelser. Det er rent kommunisme det her, ikke? Af værdierne til fordel for verdensstatens tilegnelse af disse. Og det vil sige, det er jo selvfølgelig en form for kommunisme, der kommer til at ske, hvor man deler uden at det er med magt. Og hvor det åndelige er med. Den kommunisme, vi har kendt, den var jo ikke åndelig. Og det er sikkert også årsagen til, den bukkede under, kunne jeg forestille mig. En af hovedårsagerne til det. Det er ikke så åndeligt at smide folk til Sibirien, hvis ikke man er enig med dem. Punkt 7. Oprettelse af et for hele verdensstaten fælles barndoms-, alderdoms- og sygdomsfond på basis af afdrag fra arbejdskvitteringerne. Vi har simpelthen et pas, siger han, hvor alt bliver regnet ud. Det er selvfølgelig elektronisk. Vi har det jo allerede nu med pengene, næsten forsvinder. Vi har dankort osv. Vi kan jo allerede her de sidste 10-20 år se udviklingen i fuld gang. Alt bliver elektronisk. Det er jo et hammerproblem for dem, der ikke har en computer, at gå ned i banken og betale. Altså det bliver rigtig besværligt. Vi er næsten tvunget over i det system. Så vi kan se, det er allerede lidt på vej. Og så er der noget med maskinerne til forkortning af arbejdstiden. Udnyttelse af maskinerne til fordel af den materielle arbejdstid til fordel for studiedage og åndsforskning. Så vi kommer simpelthen til at arbejde med det åndelige, med kultur og ånd og alt muligt. Og det er jo sikkert, det får vi sikkert lyst til. Så der kommer også til at ske en udvikling der. Det kommer sikkert ganske af sig selv, at vores ting, vores ønsker går i den retning. Punkt 9. Afskaffelse af voldspolitik og blodsudgydelser. Punkt 10. Afskaffelse af tortur, bryle, dødsstraffe til fordel for kyndige internerings- og opdragelsesforanstaltninger. Det vil sige, at man vil ikke have det her. Hele fængselssystemet vil blive, der taler han et andet sted om juniorsamfund. Man vil simpelthen forstå, at dem vi kalder forbrydere i dag, siger han, er som regel yngre sjæle, eller yngre brødre og søstre i udviklingen. Og det han talte abnorme, det er sådan noget som pædofili og sådan noget. Det er noget andet. Det er en anden gruppe. Det kan godt være højt udviklet, som bare er helt afsporet på en eller anden måde. Men det som er dem, som er yngre brødre, han siger faktisk, mange af dem, som er
i det kriminelle verden er faktisk lige inkarneret fra fra jungletilstanden eller fra primitive samfund, hvor det havde der handler det jo om klanen og stammen og familien, og jeg stjæler nabostammens kvæg og okser og kvinder, dem hugger jeg, og jeg bestemmer, eller her i den civiliserede verden, der handler det bare om, jeg kontrollerer Nørrebrogade, ikke, eller hvad det hedder. Altså, der er det bare, vi kontrollerer bare et bestemt område. Altså, det er jo egentlig bare det, og de er bare kommet herind, og så er de nye. Det kan være, de er høvdinge dernede i 2-3 inkarnationer siden. Der bliver fortalt om det symbol i eftermiddag af Hellebæt. Der kommer hun lidt ind på det der sikkert, de ting. Men der er forskellige niveauer af mennesker. Men det er jo ikke fordi, vi har jo alle sammen været der. Det er ikke fordi, vi sidder her. Når han siger, at du kan ikke opleve mere lys, end du har oplevet mørke. Og der var også en forbryder engang, der kom ind og skulle have et råd af ham. Og han var simpelthen så flov over at skulle fortælle Martinus, at han var en stor forbryder, siger Martinus det. Så grinede han meget og sagde, jeg har været en rigtig stor skurk engang. Det er jo klart, Martinus har været en stor skurk, for ellers kunne han jo ikke præsentere alt det lys. Vi kan ikke opleve, det er kontrastprincippet. Så var han helt afslappet ham der, så kunne han fortælle om alt det, han skulle fortælle om. Så kommer han ind på 11. Udvikling af vegetariske næringsmidler, sundhed, legemspleje, sunde og lyse boligforhold. Og det er jo det der med, det arbejder vi også. Jeg var i New York her for et par år siden, eller var det 2 år siden, eller halvanden år siden. Der var sådan en fyr, der guidede rundt i New York, og så var der alle de her glashuse. Man begyndte at lave glashøjhuse, og man har udviklet glasset så meget i øjeblikket, så det holder på varmen, og det er faktisk en kæmpe fordel. I gamle, i 70'erne, der måtte vi jo ikke have vinduer i husene, fordi der var energikriser, det skulle være så. Men nu er man simpelthen, det blomstrer med højhuse over hele verden, men nu er det jo i New York, der er de jo også meget foran på det område. Så der havde man store huse, som efter den bedste teknologi med glas, gav de her lyse boligforhold, helt tydeligt. Og så stod han af, og så stod jeg den der bus, og så siger han til mig, den ældre herre, som var super til at guide, og så troede han, jeg var hollænder, og sagde, er du fra Holland? Nej, jeg er fra Danmark. Og så sagde han, oh, that's the most civilized country on the planet. Så tænkte jeg, hold da op, tak skal du have. Og han mente det sgu. Jeg sagde, altså, de amerikanerne og dem der, de ved godt, at vi er Danmark og Skandinavien, vi er lidt foran på visse humane områder, det ved man godt ude i verden. Sådan er det bare. Men jeg vil bare sige, at de har en god service i New York. De har en super service. De er meget bedre og venligere i butikkerne end her i Danmark. Her kan man næsten føle sig lidt til besvær, når man skal ind og købe noget. Ikke? Punkt 12, sidste punkt. Udvikling af åndsfrihed, tolerance, humanitet, kærlighed til alle levende væsener. Til mennesker og dyr, til planter og mineralier. Mineralier, han bruger det gamle ord. 4. linje i livets bog. Der bruger han ordet mineralier. Man skal have kærlighed til alt. Man skal lære det efterhånden til mennesker, dyr, planter og mineralier. Og det er jo derfor, det der med, om det er ægte eller ikke ægte. Fordi det kan man teste 4. linje i livets bog. Hvis der står mineralier, så er det den ægte vare. Ellers bliver det ændret, og det må man ikke, og det har han lavet tonsvis af lovgivning om. Vi skal ikke snakke om det her, men hvis de kan læse om det dernede. Han var helt straight med det der, der må kun ændres i mit værk, for det er jo vigtigt, at det her er et værk, der skal gælde for fremtiden. Det er en brugsanvisning til menneskeheden, for hvordan skal vi klare os selv? Nu skal vi klare os faktisk uden politikere, uden præster, uden folk, der skal dosere det til os. Vi er direkte i forbindelse med guddommen, det kan vi gøre via bønden.